Der er ca. 14.500 Jehovas vidner i Danmark, og det tal har ligget nogenlunde stabilt i efterhånden en del årtier. Vi havde jo fremgangen imod 1975, hvor Harmageddon desværre udeblev for nogen, desværre. Så kom der en stor nedgang der i 1976-77, og siden der steg tallet til nogenlunde, som det har været i dag op igennem 80'erne og 90'erne, 14.000 plus minus 500. Og hvad kan være årsagen til, at det tal ligger så stabilt? Fordi der er jo mange, der bliver udstødt, og der er også en del, der forlader organisationen. Jo, som vi har været inde på et par gange i de her samtaler, vi har haft i podcasten, så langt de fleste i Danmark som et vestligt land af Jehovas vidner, de kommer jo ikke udefra, som de gjorde op igennem 20'erne, 30'erne, 40'erne, 50'erne, 60'erne. Nej, det er Jehovas vidner, der føder deres egne børn ind i religionen. Så der er nogen, der smutter, og så er der en del, der blev født i mellemtiden, og det er så de børn, der så bliver døbt. Men der er selvfølgelig en gang imellem nogen, der kommer udefra. Og der kan være forskellige årsager til, at folk bliver tiltrukket af en sekt som Jehovas vidner. Det kan være, at de er i en livskrise af en anden art. De har måske mistet en, som de holder af. De har mistet deres arbejde. De ligger skilsmisse. De er generelt bare ensomme. Måske har de også nogle psykiske sygdomme. Og så kommer den her søde, pæne, ordentlige, flinke, rare, venlige, høflige Jehovas vidner til deres dør. Og man siger, ja, kom der bare indenfor. Og så bliver man inviteret over i menigheden. Og så bliver man ofte tiltrukket af den ånd, der er derinde. Det er jo søde og rare mennesker. Men der er altså også det her segment, som vi kalder for det fremmedsproget her i Danmark. Flygtninge eller folk, der er indvandrere, der slår sig ned i Danmark, og deres børn, de har jo deres kultur med sig, som på nogle områder godt kan minde lidt om Jehovas vidners måde at være på over for hinanden og deres medmennesker. Og det er sådan en person, vi skal tale med i den her podcast. I skal nemlig tale med Karen. Karen er et fantastisk spændende og sjovt og interessant menneske at tale med, især når vi hører hendes historie omkring Jehovas vidner. Vi har altså at gøre med en ung pige, som er datter af nogle forældre, der er indvandret fra Pakistan. Og en dag banker det på døren, der står et Jehovas vidne udenfor. Og Karen bliver så de følgende år lullet mere og mere ind i Jehovas vidners måde at tænke på, eller nok nærmere Vagthundsselskabets version af kristendommen. Og hun har en fantastisk indlevende og spændende måde at fortælle om sine oplevelser på. Også fordi hun er jo ikke vokset op i Jehovas vidner. Hun kan ikke sidde der, og når man får hende, så gav det, men der var mange ting, hvor hun havde selvstændige tanker, at det her, det gav altså ikke noget mening. Så vi kommer til at høre om præcis, hvordan hun kom ind i Jehovas vidner. Vi kommer til at høre om hendes indtryk af de enkelte vidner. Og vi kommer også rigtig meget ind på, hvad det var for hende, der ikke gav noget mening. Og så kommer vi til at høre om, hvordan hun blev vækket og fandt ud af, hvad er dog det her, jeg har rodet mig ud i. Det var en lang samtale på næsten 3 timer. Så jeg har kortet den ned til omkring 2,5 timer, og så har jeg simpelthen valgt at dele vores samtale op i 2 dele. Så I hører podcast 1 her i dag, indtil hvordan hun sådan finder ud af, at det her det er ikke sandhed, og hvordan kan jeg komme ud af det. Og så i næste søndag, så kommer vi så til at høre om hendes udgang fra Jehovas vidner, plus også hendes mange interessante vinkler på nogle af deres læresætninger. Og jeg har altså brugt en hel del arbejde, fordi hun skyder simpelthen bare for med spredehavn nogle gange. Så jeg har lagt en masse screenshots ind. Så jer, der hører det her som bare rent podcast, hvis I synes, det kunne være spændende at lige undersøge lidt nærmere, så gå lige ind og tjek den ind på YouTube også, fordi der ligger masse dokumenter, som jeg altså har brugt en del tid på. Og mens jeg husker det, hvis I søde og rare ikke har gjort det endnu, så må I meget gerne gå ind og abonnere, I må dele, I må kommentere, I må gøre hvad som helst, for der kan være med til at udbrede det her, den her information omkring Jehovas vidner. Men glæd jer til at høre Karens historie. Den begynder sådan her. Det er lige rundt om hjørnet. Og velkommen endnu en gang til Udstødt, hvor jeg har en utrolig spændende gæst i studiet, som jeg har glædet mig rigtig meget til at møde. Og hun har valgt at kalde sig for Karen.
Ja, det er mit efternavn. Det er jo dit efternavn, ja. Karen. Som ikke staves K-A-R-E-N, men helt almindeligt, ja. Pakistansk K-A-H-N. Ja. og Karen, du har jo en enorm spændende historie. Både fordi du er vokset op i af muslimske forældre, ja. Og så kom du i kontakt med Jehovas vidner. Og der har du allerede der en masse ting at fortælle om. Men af hensyn til dem, der nu sidder og kigger på YouTube, kan se, at du fuldstændig er sløret. Lad os lige springe ud med det spørgsmål. Hvorfor har du valgt at være anonym? Altså helt anonym er jeg jo ikke, jo, fordi jeg står fast. Altså, det er mit rigtige navn og sådan noget. Ja. Men der er millioner, der hedder Karen. Nå ja. Ja, Karen, det er et almindeligt pakistansk efternavn. Ligesom Jensen, ja. Okay, ja. Ja, det er ligesom Jensen, ja. Nå, jeg troede, det var første gang, du hørte mit efternavn. Nej, men det, er det hensyn til Jehovas vidne, der sidder og hører det? Nej, det er bare hensyn til min muslimske familie. Okay. At jeg tænker, at det er nok bedst, at altså, jeg kommer jo nok til at snakke om ting i forhold til, og forhold til islam måske også, og det ved jeg, at de ikke vil være særlig glade for. Og min bror, han sidder tit på YouTube, ja. Og surfer på YouTube, og jeg tænker bare, det vil være bedst, hvis de ikke hører det her, den her podcast. I hvert fald ikke på YouTube. Fordi hvordan anser du dig for at være troende i dag på den ene eller anden måde? Nej. Altså, nej. Jeg gik fra islam for mange år siden, faktisk. Mm-hmm. Så islam, det har jeg, altså, det siger mig, altså, jeg ser ikke mig selv som muslim i dag. Nærmest som ateist måske? Ja. Nå, okay. Så årsagen til, at du ikke vil ses, er det på grund af dine muslimske forældre, din bror? Ja, men altså, det er jo ikke fordi de vil gøre noget, eller noget som helst i den dur. Altså, muslimer har ikke udstødelse, så Nå. Jeg vil ikke blive udstødt. Og jeg tror heller ikke, de vil blive sure på mig eller noget, men jeg tror bare, at jeg så efterledes skal høre på en masse foredrag om, at Allah, han findes, og Mohammed var profeten, og så kommer de og prøver ligesom at tage mig til fornuft i de næste mange, mange måneder. Og det har jeg bare ikke lyst til at høre på. Det kan jeg godt forstå. Men en eller anden form for social kontrol er det alligevel jo, at du ikke kan sige offentligt. Mm. Eller det for at undgå, at de bliver kede af det. Ja, det tror jeg mere. Altså, det var også det, jeg fortalte dig før, at jeg vil 100 gange hellere være muslim, end jeg vil være Jehovas vidne. Fordi som muslim har du bare meget mere frihed. Hvis det var, at mine forældre fandt ud af, at jeg er gået fra islam, ikke? Altså, de ville jo ikke, udstøde mig eller noget som helst. Altså, måske ville de bare blive meget chokeret, men de ville ikke udstøde mig, og der ville ikke, altså, jeg vil ikke, det, jeg tror, den eneste konsekvens, det vil have, det er, at jeg bare skal høre på en masse foredrag frem. Ja, ja, og det gider du. Hvordan har du fløjet under radaren i alle de år der? Altså, inviterer de dig ikke over i moskeen, eller snakker I ikke generelt om religion? Nej, fordi mine forældre og min familie er heller ikke særlig religiøse muslimer. Mm. Det er de ikke. Altså, de er mere det, man kalder for kulturmuslimer. På den anden side vil de ikke gå ud og sige, at de ikke er muslimer. Hvis du spørger dem, så vil de sige, at det er de. Mm. Men for dem er islam mere en identitet. Okay, ja. Så du ikke, de har været meget moderate, og du er heller ikke blevet presset ind i et eller andet arrangeret ægteskab? Og... Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg kommer fra en familie, som er meget det, man vil kalde open-minded, en moderne familie. Så mig og mine brødre, vi har altid haft meget frihed, og vi har fået lov til at leve som helt almindelige danskere. Og, altså, vi har altid kunnet gøre det, vi ville. Jo, selvfølgelig måtte vi ikke spise svinekød, og vi måtte ikke drikke alkohol. Men det var også bare ligesom de to regler, der var. Okay. Udover det, så måtte vi nærmest gøre det, vi ville. Og min mor, hun var også sådan ret feministisk anlagt i forhold til ligestilling. Det var meget vigtigt for hende, at der var ligestilling mellem kønnene. Og derfor har hun altid behandlet mig og min bror ens. Mm. Så altså, hvis der var en regel altså for mig om, at jeg ikke måtte gå ud efter kl. 10 om natten eller aften, ikke? Så måtte min bror heller ikke det. Okay. Ja, det var da meget. Ja. Det er da meget moderat, kan man sige. Ja, fordi min mor, hun gik 100% ind for ligestilling. Hun gad ikke det der med, at altså den der dobbeltmoralske eller hykleri, der ofte er i det pakistanske, den pakistanske kultur, hvor pigerne ikke må noget som helst, og drengene, de må bare alt og sådan noget. Det var min mor meget, meget imod. Mm. Min mor plejede at sige, at reglerne skal være ens for alle. Alle er lige for loven. Det er da sejt. Det er da sejt. Det er også derfor, jeg siger, at jeg vil hellere være
jeg vil hellere være muslim, end jeg vil være Jehovas vidne, fordi som muslim har du bare meget stor personlig frihed. Du må i hvert fald komme til fødselsdag, du må tage en høj uddannelse, det har du også selv. Du har taget en bachelor, ikke? Ja. Ja. Jeg er gået på universitetet, jeg har også en, altså jeg har en bachelor i historie, og så har jeg en kandidat også, og jeg overvejer at læse Ph.D., så jeg har både bachelor og kandidat, og Ph.D. skal jeg også læse og sådan noget. Altså alle de pakistanere, jeg kender, der bliver alle nærmest opfordret til at tage en lang uddannelse. De ser det som en prestige. Ja, det er også mit indtryk, at der er mange pakistanske anden og tredje generationer, som det er helt naturligt. Du skal selvfølgelig tage en højere uddannelse, og ikke gå rundt og gøre rent hele livet. Nej, overhovedet ikke. Altså mine forældre her har heller aldrig gjort rent. Min mor, hun har været pædagogmedhjælper i en vuggestue, ikke? Ja. Og min far, han har altid været taxachauffør. Men selvfølgelig vidste de godt, at de havde nogle ufaglærte jobs. Og så har de jo selvfølgelig ønsket, at mig og mine brødre, vi fik nogle faglærte jobs, tog en god uddannelse. Og i min familie i hvert fald, så er det på den måde, at alle pigerne er lærer, og alle drengene er ingeniører. Så selvfølgelig var det naturligt. Så lige siden jeg var en lille pige, så har mine forældre sådan gået rundt og kaldt mig doktor og læge, og vores lille læge og vores lille doktor, og min bror, han har været ingeniøren, fra vi var helt små. Så de var meget skuffede, da jeg fortalte dem, at det der med medicin, det gider jeg ikke. Jeg vil hellere læse historie. Der var ikke så meget prestige i at være historiker. Nej, det er der ikke. Nej, nej. Altså, det er der ikke. Altså, du er vokset op i det her moderate muslimske miljø, har nogle udmærkede forældre, som ikke presser dig ind i alle mulige ting, men så på et tidspunkt kommer du i kontakt med Jehovas vidner. Er det hjemme, hvor du bor hos dine forældre, eller hvad? Ja, jeg boede sammen med mine forældre, og det der skete, det var, at jeg boede i en, det, man ville kalde for en ghetto. I hvert fald størstedelen af beboerne i det område, de var udlænding. Og jeg havde godt nok lagt mærke til, at der kom nogle mennesker sådan og bankede på folk større og sådan noget, men jeg tænkte ikke så meget over det. Og på det tidspunkt, der gik jeg på HF, og der havde vi, på HF, der havde vi et fag, der hed religion. Og det var jeg bare så dårlig til. Det der, jeg har aldrig forstået det. Dengang, altså nu synes jeg selv, jeg er meget skarp i religion, og jeg har styr på teologien, både i buddhismen og kristendom og det hele, men dengang, altså der var jeg, tror jeg var, jo, jeg var 18, og som 18-årig, der havde jeg bare ikke forstand på religion, fordi dengang var det ikke det, der interesserede mig. Dengang det eneste, der interesserede mig, det var at være sammen med veninderne og hygge med dem på en café og holde fødselsdage. Og jeg havde bare et almindeligt ungdomsliv. Men jeg havde bare svært med religion, og især det der med kristendom. Jeg kan bare huske, at dengang forstod jeg ingenting i forhold til kristendom. Så da min lærer, hun stod op på tavlen og snakkede om, at Jesus var treenigheden og sådan noget, jeg fattede ingenting af det. Men det var jo også meget logisk, fordi du voksede op med muslims baggrund. Ja. Så hører man vel ikke så meget om kristendom? Jeg hører om ingen religioner. Altså mine forældre, de havde ikke forstand på religion overhovedet. Hverken deres egen eller andres. Altså det eneste, mine forældre vidste, altså jo, selvfølgelig havde de styr på det basale i deres egen religion, som eat, og vi ikke måtte altså spise svinekød og sådan noget, men de havde ikke så meget styr på islam heller. Altså fordi mine forældre, for dem var islam bare en identitet, og så gik det ikke mere op i det, end nogle få regler, ikke? Mm. Nej, men nu fik jeg, så begyndte jeg jo at få interesse for kristen, altså for religion i det hele taget, fordi jeg skulle jo forstå det for at bestå min eksamen, der i religion. Så jeg gik rundt og grublede lidt over det, sådan, hvad skulle jeg gøre, og måske skulle jeg låne nogle bøger på biblioteket og læse lidt om det og sådan noget. Og så den periode, så bankede det på døren hjemme hos os. Og mit forældre, de sidder altid i stuen og ser indiske kanaler. Indiske dramaserier. Det har de altid travlt med, så de orker aldrig åbne døren. Og det er altid mig eller min bror. Vi skulle altid, en af os, var altid også, der åbner døren. Men lige her, den her dag, så var det mig, der åbnede døren. Og så udenfor står der en ældre dame, og hun har sådan nederdel på. Det lader jeg mærke til. Og sådan en ældre dame med meget kort hår og nederdel, sådan etnisk dansker. Og hun har noget i hånden. Og det var åbenbart en ny verdensoversættelse, ikke? Mm-hmm. Og så siger jeg hej, og så siger hun hej, og så plaprer hun bare derudad og snakker og snakker og snakker som et vandfald. Og så får jeg fat i det der med, at hun snakker om kristendom. Og det er jo det, jeg kan forstå i skolen. Og så tænkte jeg sådan lidt, så derfor begyndte jeg at snakke med hende og sådan spørge hende lidt ind til det, fordi jeg vil jo helst gerne have et 12-tal i skolen, ikke? I religion. Og så, hvad hedder det, og så tror jeg, der går 10 minutter, og så tilbyder hun mig et bibelkursus. Og siger hun, jamen, hvis du gerne vil lære Bibelen bedre at kende, så tilbyder jeg dig et bibelkursus. Selvfølgelig. Og så tænkte jeg, at det her, det må være for Allah. På det tidspunkt, der troede du faktisk på Gud.
på en eller anden måde. Ja, men dengang var jeg stadig muslim jo. Så du tænkte, at alle havde sendt Jehovas vidner for at lære dig om kristendom? Jamen, jeg vidste ikke, hvad Jehovas vidner var dengang. Jeg så bare, at der var en, der kom på min dør og med en bibel i hånden, og, altså hvad jeg troede dengang, ja. Og tilbudte mig et bibelkursus. Og så tænkte jeg, at det må være for alle, fordi jeg har gået rundt i en uge og grublet over og været bange for, at jeg ikke består min religionseksamen. Ja. Og så kan det godt være, at det er alle, der har sendt hende her dame ned for at give mig bibelkursus, så det er, at jeg kan få et 12-tal i skolen og blive god til religion. Ej, hvor er det sjovt. Ej, hvor er det sjovt, fordi normalt, når man som Jehovas vidne går fra dør til dør og møder nogen, der er interesseret, ja. Så er det jo Jehovas vidne, der siger, at det er Jehova, der har ledt hen til. Og jeg tror, det var Allah. Når du tænker, det er Allah, der har ledt dem, så du kan bestå i HF. Ja, præcis. Det var sådan, jeg tænkte dengang. Altså, jeg havde ingen forstand på Jehovas vidne, og var dengang. Nej. Og så tænkte jeg, nå okay, og så fortalte jeg, at jeg har lagt mærke til, at folk, der ligner dig, som er meddeler og sådan noget, går rundt i det her område. Og så sagde de, ja, vi vil gerne dele den nye glædende nyhed. Og så spurgte hun om mit nummer, det fik hun. Og så gik hun. Og så tænkte jeg faktisk ikke nærmere over det. Men så gik det 2 eller 3 dage, så fik jeg en sms-besked fra en pige, som sagde, at jeg har sagt ja til bibelkursus og sådan noget, om vi kunne mødes. Og så sagde jeg, jo, det vil jeg gerne, fordi jeg vil jo gerne forstå kristendom. Ja. Og så, hvad hedder det, så mødtes jeg med hende. Og det var sådan en yngre pige, meget, meget flot pige. Og så mødtes jeg med hende, og hun tog mig faktisk hjem til hende. Jeg forstod aldrig, hvorfor hende er den ældre dame. Gav mit nummer til hende, i stedet for selv at give mig bibelkursus. Jeg tror simpelthen, det har været på grund af, at du har været en ung pige, og så tænkte hun, at det ville være bedre at sende en anden, der også er ung, ja. Så du kan nå bedre ind til. Ja, og jeg lagde mærke til, at de alle sammen havde nederdel på. Altså, det lagde jeg meget mærke til, det forstod jeg ikke på det tidspunkt, men hende pige, jeg så der, som jeg gik hjem til, hun havde sådan virkelig, virkelig flot nederdel på. Og de var meget fine i det, og det var som om, de lignede virkelig nogen, der skulle til fest på en måde, altså sådan afdæmpet på en afdæmpet måde, ikke? Ja, og så, hvad hedder det, så gav hun mig en bog. Den der gule, ja, hvad er det, Bibelen virkelig lærer? Den skulle i stedet studere, hvad er det, Bibelen virkelig lærer? Ja, så gav hun mig den, og så sagde hun, at her kan du læse, hvad Bibelen virkelig lærer, ikke? Ja. Og så åbnede vi den, og så spurgte hun, om, og så sagde hun, det kan vi studere sammen. Og så sagde jeg, det kan vi gøre. Og så begyndte vi at studere igen. Og så mødtes vi sådan en gang om, i starten var det en gang om ugen. Og så var det bare et lille paragraf, vi tog, ikke? Kan du huske, nu har du senere gået på universitetet og lærer kritisk tænkning osv. Undrer du dig dengang over, at det foregik sådan, som det gjorde, at du startede med at læse en paragraf, og så bliver der stillet et spørgsmål, og så skal du svare det, der står i paragrafen? Gjorde du det også? Sådan? Ja, det var sådan, men dengang, i starten, der tænkte jeg slet ikke kritisk. Der troede jeg bare, at jeg var i gang med at lære, hvad Bibelen siger. Jeg tænkte kun positivt dengang. Og så sagde hun på et tidspunkt, at der var et stævne i Herlevs Magle, ja. Som hun ville invitere mig med på. Og så tænkte jeg, nå, det vil jeg gerne og sådan noget. Det kunne jeg godt tænke mig at se. Og hun snakkede meget godt om det og sådan noget. Og så tog jeg med hende til Herlevs Magle. Og jeg var faktisk meget imponeret over den måde, de... Altså, alle jo siden af den måde, de delte alt muligt med hinanden. Og det virkede, som om de havde et godt sammenhold. Og de var meget sådan velsorineret. Og det hele var meget rent. Det var jeg også ret på, imponeret over, at så snart vi var færdige med et møde, så begyndte Jehovas vidner at gøre rent af sig selv. Så det lignede ikke de almindelige danskere, du ellers har kendt, der vokser op med i folkeskolen og så videre. Du kunne allerede se, at de var anderledes, alene ved at være så rene og pæne. Ja, og de var meget sådan, de delte meget med hinanden, for eksempel sodavand og slik eller kage, eller hvad end de havde, de delte meget med hinanden. Jeg vil sige, jeg var meget imponeret over dem, kan jeg huske. Jeg synes, de havde meget gode manerer. Mm. Og det virkede, som om de havde et godt sammenhold, og som om, at de ville hinanden det godt og sådan noget. De havde et godt fællesskab. Det var det, jeg tænkte. Og det var også noget, du kunne genkende fra din egen baggrund, ja. Det pakistanske med at være høflig og venlig over hinanden og dele ting og så videre. Ja, gæstfrihed er en meget vigtig del af den pakistanske kultur. Ja. Det var noget af meget af det samme, jeg kendte, synes jeg, dengang. Mærkede du også det, som vi nogle gange omtaler i podcasten, som en slags love bombing? Altså en masse mennesker kommer over og er lige pludselig meget interesseret i dig og søde og rare. Altså du får en masse opmærksomhed. Ja, det oplevede jeg også. Men på det tidspunkt, så kendte jeg jo ikke særlig meget til Jehovas vidner, fordi at jeg stadig var meget nyt inde i det. Og så det, der sker, det er, at jeg har altid været meget perfektionistisk i forhold til min skole. Jeg har altid gået meget op i min skole. Og det der med at få et 12-tal, det har altid betydet meget for mig. Så derfor... Under eksamensperioderne, der plejede jeg sådan, når det var, jeg blev meget stresset over en eksamen, så begyndte jeg at ryge cigaretter for at dulme nerverne, som man siger.
Så hver gang jeg havde en eksamen eller et eller andet, så begyndte jeg sådan virkelig at ryge cigaret, købe en pakke cigaret og sad og læste eksamenspapiret, mens jeg bare altså røg cigaretten, ikke? Men jeg vidste jo ikke, at Jehovas vidner ikke må ryge. Så min min underviser der, hun skrev til mig, at der var en rigssal til på, hvor jeg bor, og at jeg kunne tage derover og være med til et møde. Så tænkte jeg, nå okay, men så kan jeg også få lidt pause væk fra studierne, ikke? Så okay, så tog jeg derover. Og så havde jeg den der pakke cigaretter bare inden, altså den var bare synlig. Den var bare totalt synlig, så gik jeg bare rundt med den i hånden og sådan noget. Det var bare, og jeg vidste bare ingenting dengang om deres regler. Men der var ikke nogen, der sagde noget om det, garanteret. Altså jo, de styrede på mig. Ja. Også fordi, at jeg kom i bukser, for det første havde jeg bukser på. Og for, altså jeg havde gik jo med jeans dengang. Og så den der pakke, den der prins, røde prins der, cigaretter. Den lagde jeg så ind i min taske, der altid var åben. Så hende, lige så snart jeg kom ind i rigssalen, så var der en, der kom, en pige på min alder, der kom over til mig og spurgte mig, om vi skulle sidde sammen. Og så sagde jeg ja, og så kiggede hun meget længe på min taske, og det undrede mig over. Men i dag ved jeg godt, det er, fordi hun kunne se cigaretterne. Men omvendt, så tror jeg da ikke, det kommer helt bag på dem. Altså, du kommer, de kan se, at du kommer også i kobberbukser. Ja. De har jo ikke nederdel på, så de kan se, at du er en af dem, der er interesseret, ikke? Ja. Men officielt er det også Jehovas vidners argument, det er, fordi der står i Bibelen ikke, at du ikke må ryge. Det havde man jo ikke dengang, men de siger, at du skal holde dit læme rent og så videre. Ja, men de ligger meget, altså, jeg var meget, altså, det tog mig lang tid at forstå, at de ser rygning som noget meget dårligt og alvorligt. Fordi jeg havde meget svært ved at forstå det i starten, fordi jeg kunne ikke rigtig forstå, okay, jeg ved godt, det er dårligt for helbredet og sådan noget, men det spiser man for meget slik, så er det også skadeligt for helbredet. Mm. Altså, der er så mange ting, der er skadelige for helbredet. At bo i en stor by kan også være skadeligt. Ja. Så jeg tænkte bare sådan, herregud, altså hvorfor? Jeg synes, de overreagerede meget i forhold til det at ryge cigaret. Jeg kunne slet ikke forstå det. Altså, hvad er der galt med? Okay, jeg ved godt, at det er dårligt for helbredet, men værre er det jo heller ikke. Det har altid været mere eller mindre upassende at ryge inden for Jehovas vidner. Men jeg tror, det var 1973, hvor det blev direkte udstødelsesgrund. Jamen det forstod jeg heller. Det tog også, jeg kunne slet ikke forstå det. Jeg kan huske, at min underviser fortalte mig, at det udstødelsesgrund at ryge, fordi altså, dengang jeg var i rigssalen og havde de der pakke cigaretter, der har de jo alle sammen skrevet til min underviser og sagt, at jeg ryger. Og så spurgte min underviser mig, ryger du cigaretter og sådan noget? Der havde hun aldrig lagt mærke til. Og så sagde jeg, nej, jeg ryger heller ikke normalt, men når jeg er meget stresset, og der er eksamen og sådan noget, så kan jeg godt finde på at ryge. Hvorfor? Hvad er der galt med det? Jeg kunne slet ikke se, hvad der var galt i det. Og så sagde hun, at jeg tror lige, vi slår op i, hvad er det, Bibelen virkelig lærer. Og så ind i den her bog, så var der et eller andet med rygning. Ja. Og så fortalte du mig, at det er faktisk udstødelsesgrund hos os at ryge. Jeg kan godt vise dig, hvor det er. Jeg kender udmærket den her bog. Ikke? Det er et af de sidste kapitler. Altså, nu har vi haft Grit inden, der har fortalt, hvordan den er bygget op, og hvordan den så slutter. Der står her på side 127 i kapitlet Guds syn på livet. Hvad med respekten for vores eget liv? Normalt er der ingen af os, der ønsker at dø, men nogen sætter livet på spil for fornøjelsens skyld. Mange ryger for eksempel hash eller tobak, der sidestilles det åbenbart med hinanden. Andre bruger endnu stærkere rusmidler i forbindelse med adspredelse eller afslapning. Sådanne stoffer er skadelige og fører ofte til dødsfald. Og så kommer det så. En, der vanemæssigt gør brug af den slags midler, betragter ikke livet som helligt, og en sådan adfærd er uren i Guds øjne. Det er det, du har siddet og læst sammen med hende, din underviser derinde for Jehovas vidner. Altså, det er en overreaktion. Jeg kunne ikke sige andet. Altså, det er en meget overreaktion, og så tænkte jeg sådan, herregud, altså prøv her, for det første, så ryger jeg ikke hver dag. Altså, dem, der dør... Og du ryger slet ikke hash og tager andre rusmidler? Nej, overhovedet ikke. Altså, det hele det handlede bare om, at jeg under eksamensperioderne føler mig så stresset, at jeg kunne finde på at tage ned i tanken og købe sådan en pakke cigaretter for at dulme nerverne. Og det var det. Altså, jeg røg jo ikke hver dag. Nej. Jeg cigaretter. Og det er bare en almindelig cigaret. Altså, alle ryger jo. Altså, det tænkte jeg i hvert fald, mange ryger og sådan noget. Og hvad sagde din underviser så til dine argumenter der? Ja, vi havde en sådan lang snak om det på 2 timer. Men du kunne ikke rykke noget? Det var ikke sådan, at jeg sagde, okay, så er det ok eller noget? Altså, jeg tænkte stadig, at det er en overreaktion. Okay. Også fordi det der med udstødelsesgrund, det kunne jeg slet ikke forstå. Nej. Altså, herregud, jeg kunne forstå det, hvis man slår nogen ihjel og sådan noget, men at lige at ryge, altså at ryge en pakke cigaretter. Altså, der er min gamle bedstefar har jo røget, siden han var en lille dreng, til han blev de der 90 år. Altså... Skulle det være en udstødelsesgrund? Altså, det er en virkelig ligegyldig ting. Altså, man kunne godt sige, altså selvfølgelig er det godt at tænke på sin sundhed og sådan noget, men at ligefrem udstøde folk for noget så ligegyldigt som at ryge.
Der er jo mange ting, der er udstødelsesgrund til. Nu har jeg bare lige et par eksempler her. Ikke? Men altså, at stemme ved et demokratisk valg, at aftjene værnepligt, at modtage blodtransfusion, at have sex før ægteskab, at få en abort, at udøve homoseksuelle handlinger. Var I også inde på det, hvor du tænkte, altså ligefrem udstødelsesgrund? Nej, fordi de der ting, du har fortalt mig, at jo, det der med at stemme, ja, men alle de der andre ting, de findes jo i forvejen i islam også. Okay. Ikke de udstødelsesgrund, men det er ting, man ikke må gøre. Aha. Så derfor har hun ikke brugt tid på det med mig, fordi hun vidste godt, at den var jeg indforstået med, og jeg kendte til dem i forvejen. Mm, okay, så der er, og det er der, jeg synes også er interessant, og der er nogle ting, der er lighedspunkter mellem Jehovas vidner og islam. Der er også noget andet her, som man må ikke flirte med andre. Ja, jamen, det er lidt det samme. Det vil muslimer også sige. Så er der nogle andre ting, som der er sket måske fra Jehovas vidner. Den har du allerede nævnt. Fødselsdag må du gerne deltage i som muslim. Ja, det må man gerne. Klassefester, lejreture. Ja, ja, det var ikke et problem. Tag på diskotek. Okay, nej, ikke på diskotek. Jeg har aldrig været på diskotek, og jeg vil aldrig få lov til det af mine forældre. Okay. Men det måtte min bror heller ikke. Okay, og så er det den der, vi også har snakket om uddannelse, det må du altså gerne, så ja, muslim, tværtimod. Tværtimod, hvis jeg ikke tog en uddannelse, så havde mine forældre blevet virkelig sure på mig. Deltag i et bryllup eller barndåb, som foregår i en kirke for eksempel. Kan du godt gå ind som muslim i en kirke til et bryllup? Ja, ja, det må jeg gerne. Altså hvis min veninde skulle giftes, hvis min danske veninde skulle giftes i en kirke, selvfølgelig går jeg med. Det må 100%, det vil mine forældre også støtte mig i. Okay, hvad med sådan noget som deltag i konkurrencesport? Ja, ja, selvfølgelig. Ingen problem med det. Nej, mine forældre vil blive stolte af mig, hvis jeg gjorde det. men var der så nogle ting, som hun også kom ind på under det her såkaldte studie? Ja, de ting, hvor hun vidste, at muslimer, det kan muslimer godt finde på, det kom hun ind på. Fordi, smart. Ja, fordi fødselsdage, det har altid været en normal ting af min barndom. Jeg har altid, altså mine forældre har holdt min fødselsdag, og jeg har altid gået til fødselsdage hos mine veninder, og fødselsdag har været... Nu var noget, jeg gik sådan meget tit til, faktisk. Snakkede med underviseren om det, hvorfor er det forkert at gå til fødselsdag? Kom ind på det emne også. Ja, det gjorde vi. Og så tænkte jeg sådan lidt, jamen, altså, det er jo ikke fordi fødselsdag er så vigtig for mig, når jeg er voksen, så jeg diskuterede ikke så meget med hende om det. Altså, hun fortalte mig, at fødselsdag, det var noget hedensk, og det samme med jul, men jul holdt jeg i forvejen ikke, så den brugte hun heller ikke så meget tid på. Men du godtog det og fik et indtryk af, at sande kristne, de må ikke deltage i fødselsdage. Nej, jeg tog slet ikke stilling til det. Jeg sagde bare, okay, sådan er det bare hos dem. Fordi der er så mange regler i islam, jeg aldrig har kunnet forstå. Men jeg har bare accepteret det, at sådan er det bare, selvom de ikke giver nogen mening. Så hvad hedder det? Så jeg er ligesom vant til det der med at tænke, okay, der er en eller anden mærkelig regel her, men det giver ikke nogen mening, men det er bare sådan der. Og de hovedsynder, men de har bare sådan ekstremt mange ekstra regler, ud over hvad der står i Bibelen for eksempel. Ja, altså det er altså meget hårdere at være Jehovas vidne, end det er at være muslim. Ja. Altså det er meget lettere at være muslim. Altså muslim må du stadig gerne gå til fødselsdag. Så muslim må du stadig gerne... Altså hos muslimer er det en meget god ting at tage en lang uddannelse. Altså der er så mange ting, du gerne må som muslim, som du ikke må som Jehovas vidne. Der er kun én ting, Jehovas vidner gerne må, som muslimer ikke må, og det er at drikke alkohol og spise svinekød. Alt ud over det. Altså, det er meget... hvor er det sjovt sagt. Men ud over det, så må muslimer mange flere ting, end Jehovas vidner må. Og vigtigst af alt, muslimer de udstøder ikke deres børn eller noget som helst. Altså, jeg kunne godt... Hvis jeg nu sagde til min mor eller min familie, jeg vil ikke være muslim mere, så skulle jeg bare høre på en masse brok fra dem. De vil brokke sig, og de vil komme og prøve at tale mig til fornuft og sådan nogle ting, men jeg vil aldrig blive udstødt. De vil stadig kunne se dig. Ja, ja, ikke kun se mig. Jeg vil bo hjemme hos dem, og det, altså, det vil ikke gøre nogen forskel på den måde. Nej, det er stor forskel. Ja, de vil bare føle, og jeg tror ikke, jeg tror faktisk bare, at mine forældre vil tænke, at jeg bare er ude i en periode. Men værre vil det heller ikke være. Interessant. Altså får du studeret hele bogen igennem, er det lige før, at du så begynder at komme fast til møderne, ændrer du også din tøjstil og holder op med at ryge og går i nederdel og sådan noget? Ja, ja. Det gør du? Ja. Fordi du får en masse venner inden for Jehovas vidner? Ja, eller ja, ja. Og jeg kan huske, at på et tidspunkt, så var jeg faktisk så overbevist om det, at efter jeg havde læst den her gulblå bog, da vi blev færdige med den, og det tog os faktisk 3-4 år at blive færdige med den, fordi vi mødtes jo kun en gang om ugen, og nogle gange en gang hver anden uge. Og udover det, så læste vi bare en lille paragraf, og så diskuterede vi meget af det. Så derfor tog det også faktisk 3 år eller sådan noget, at komme og blive færdig med den. Ikke? Men i de 3 år, jeg husker, at jeg var færdig, efter de der 3 år, der synes jeg selv, at jeg var klar til at blive døbt. Okay. Og så sagde min underviser til mig, nej. Vi skal stadig læse en bog mere, den hedder Forblive Guds Kærlighed. Oh ja. Den skal du læse færdig, så kan du blive døbt. Du kan ikke blive døbt nu.
Du skal først læse den færdig også. Men du var blevet helt... Du kom til møderne også? Altså, ja, jeg kom til møderne. Og jeg kan huske, at den menighed, jeg kom i, ikke? Mm. Der var to nye piger, der kom. Det var mig, den ene, og så var der en anden, der var tamiler. Okay, ja. Men hende tamileren, hun var åbenbart hurtigere end mig. Så hun blev døbt. Da jeg blev færdig med den her bog, der blev hun døbt. Og derfor sagde jeg, at jeg også gerne ville døbes. Men, fordi jeg tænkte, så kan vi blive døbt sammen, ikke? Mm. Men min underviser sagde, nej, fordi du har ikke læst den der Forblive Guds Kærlighed endnu. Men det havde hende tamileren åbenbart læst. Så den menighed, de var meget glade for, at der er kommet to nye piger. Og den ene er tamiler, og den anden er pakistaner. Så de var sådan meget okay. Og hende tamileren, hun er også bare helt fantastisk person. Altså hun er en ung pige, hun er på min alder. Virkelig dygtig og klog og meget ressourcestærk også. Kommer fra en god familie. Og, altså ligesom dig. Men hvad tror du alligevel, der har fået hende til at blive interesseret i Jehovas vidner? Jamen det er også det. Jeg har undret mig meget over det, fordi... Fordi hun er klog? Altså, nej, det er ikke derfor. Det er meget svært at sige. Måske, kan det være, hun er ensom, og det der lovebombing, og søde, rare, ja. Pæne, ordentlige, rene, kærlige mennesker, det er det, der tiltrækker mest, og så accepterer man bare alle de der regler? Jeg tror, det er meget individuelt, hvorfor man vælger at blive medlem af en sekt. Men jeg tror, at der er nogle fællestræk, og det ene, det er fællesskabet, og det med, at man får en mening med sit liv, det tror jeg er meget vigtigt. Var det også det for dig? Fællesskabet, meningen, du godtog det hele, eller hvad var mest tiltrækkende ved at komme til møderne og læse? Jamen, jeg kunne godt lide, det virkede som om Jehovas vidner var nogle meget ordentlige mennesker, og det er de også. Mm-hmm. Det vil jeg også gerne indrømme. Jeg kunne godt lide den der ordentlighed, der var hos dem. Den kender jeg selvfølgelig også fra islam. Selvfølgelig findes der også muslimer, der ikke er ordentlige mennesker og sådan noget, men den der ordentlighed blandt Jehovas vidner, den kunne jeg godt lide, den der, de meget anstændige mennesker. Det kunne jeg virkelig godt lide, det der med, at man skal være de ordentlige, og ved du hvad, jeg har mødt så mange Jehovas vidner, der gik i menigheden og sådan noget, og de er nogle fantastisk dejlige mennesker. Ja. Det er helt utroligt. Ingen tvivl om det. Altså, nogle af de bedste mennesker, jeg nogensinde har mødt i mit liv, det er Jehovas vidner, og hende, min underviser, i den her periode kom jeg jo meget, meget tæt på hende, og vi blev nærmest som søstre, og hun er det mest fantastiske menneske, jeg nogensinde har mødt. Er hun selv vokset op i Jehovas vidner? Ja. Havde du også det indtryk af, som vi har snakket ofte om i podcasten, at de fleste, langt de fleste, det er nogen, der er vokset op nu? Ja. Der kommer ikke så mange... Det er også derfor, da mig og hende til Milan, vi begyndte i midten samme menighed, som udefrakommende, der fik vi meget stor opmærksomhed. Fordi vi var ligesom to piger, der var født og opvokset i Danmark, men kom fra en anden kulturel baggrund. Og det var ligesom lykkedes dem at få os ind. Og det tror jeg er noget meget sjældent, der sker. Var du op på podiet ved stævnerne, som et godt eksempel? Altså, blev du trukket frem? Nej. Nå, det har jeg hørt om mange, når de kommer udefra. Nu skal vi fortælle om den her gode oplevelse, op ved for eksempel Herlufs Magle der, ikke? Mm. Nej, men min underviser, hun var flere gange over i podiet. Og min underviser, hun er også verdens mest fantastiske menneske. En person, jeg har meget, meget, meget stor respekt for den dag i dag. Og det kommer nok aldrig til at ændre sig. Altså, og jeg kunne virkelig mærke, det var gensidigt. Altså, hun, jeg tror også, hun elsker mig meget højt. Og jeg tror også, jeg elsker hende også meget højt. Jeg ser hende virkelig som min søster. Og jeg elskede hende meget højt, og det gør jeg stadig. Og vi kom virkelig tæt på hinanden, og sådan noget, gik til møder sammen. Og jeg lærte også nogle af hendes venner at kende. Veninder at kende, dem var vi også over at besøge, nogle helt fantastiske mennesker. Altså Jehovas vidner, jeg har aldrig mødt et Jehovas vidner, jeg ikke kunne lide. Nej. Aldrig. Altså alle Jehovas vidner, jeg har mødt, de har altid været nogen, jeg holdt meget, meget af. Ja. De er nogle virkelig fantastiske, ordentlige mennesker. Du mødte ikke nogen af dem, som os, der voksede op indenfor, kaldt for fædre. Altså som ikke fulgte rent, som levede et dobbelt liv.
dem havde du måske ikke kontakt med, dem der var lidt mindre åndelige. Nej, men altså, de siger det jo heller ikke højt. Altså, de fleste Jehovas vidner, det virker som om, de er meget ydmyge. De har en meget ydmyg indstilling. De siger ikke så meget. Altså, de snakker ikke så meget om deres tro eller noget. Men min underviser, hun delte faktisk noget med mig engang, og det er, at hun har på et tidspunkt haft tvivlstanker. Og det er fordi, at Jehovas vidner, de isolerer sig meget. De har ikke så meget med omverdenen at gøre. Så alle dem, hun kender, de er også Jehovas vidner. Men så nogle af dem, hun har været rigtig tæt på, de har så valgt at forlade Jehovas vidner. Og blive udstødt. Eller de har udstødt sig selv. De valgte det selv. Det kan jeg huske, hun fortalte mig, at de valgte selv at blive udstødt. At de ville ikke mere. Og hun prøvede at snakke nogle af dem fra det, men de ville ikke høre på det. De ville bare ikke. Og dem som valgte at udstøde sig selv, det var nogle helt igennem kloge mennesker. Det fortalte min underviser mig. Og det gjorde så, at hun begyndte at få tvivlstanker, fordi hun tænkte, at når så kloge mennesker kan afvise den her tro, kan der være noget om det. Og så gik der en lille periode, hvor hun faktisk havde tvivlstanker. Fortalte hun så, hvad der gjorde, at hun så fik fjernet de tvivlstanker og tro på igen, at det er det. Ja, fordi det er derfor, de tager til møde tre. Dengang var det 3 gange om ugen. Fordi at hvis du går rundt med tvivlstanker og sådan noget, så skulle det gerne forsvinde gennem de her møder. Og hun kender jo ikke andre jordsvidner, så jeg tror bare, at hun har haft de der tvivlstanker, men så er de blevet mindre og mindre med tiden, og helt aflivet, fordi hun blev ved med at gå til de der ugenlige møder, og ud og forkøre den, og alle de der ting. Så det er bare sket automatisk, altså de der tvivlstanker, de er gået bort, ikke? Hold da op, Karen. Så du har altså været meget tæt på at blive døbt som Jehovas vidne. Mm-hmm. Jeg tror slet ikke, det var så lang tid. Det er nærmest 4 år, siger du. Og i starten har det været sådan her, som den er bygget op. I starten, der er du meget din egen tankegang, og du begynder at diskutere. Ja. Det er altså ikke enig. Når du ser tilbage på det, kan du så se efterhånden, som du når frem, som årene går, at du bliver mere og mere enig? 100%. Du bliver indoktrineret. Ja, fordi i starten, der var jeg meget sådan, for eksempel fortalte hun mig det der med, at de ikke tror på helvede. Ja, det kan jeg huske, at det havde vi meget langt snak om, fordi det havde jeg svært ved at forstå. Fordi som muslim var jeg vokset op med, at der findes et helvede. Og hun kommer og siger, at der ikke findes noget helvede. Og så havde vi mange, kan jeg huske, vi snakkede meget om det. Men til sidst så selvfølgelig, altså så forstod jeg, okay, det gør altså, det er så trods alt en af de positive ting ved Jehovas vidner i forhold til katolikkerne osv. Men det var faktisk en af de allerførste ting, som Charles Taze Russell, der startede bibelstudenterne i 1870'erne, det var en af de ting, han tordnede imod, som han brugte som argument. Hvorfor? Nej. Fordi han var bange for at komme i helvede. Han var bange for at komme i helvede, ja. Han havde en fornemmelse af, at han ville komme i helvede. Og han var bange for at komme i helvede, og det er derfor, han tordnede mod det. Men trods alt, hvad er det? Et eller andet sted, jamen, hvad er det værste, der kan ske for mig, når nu Hammergetteren kommer, hvis man går ind i deres historie? Ikke? Jamen det er, at jeg bliver udslettet på stedet. Altså tanken om at blive pint og pladet i evighedens evighed, det er jo en forfærdelig tanke. Det er det jo. Og det har også været en af de grunde til, at jeg faktisk også mister troen på islam, fordi det der med, at bare fordi man ikke er muslim, så skal man komme i helvede, det kunne jeg slet ikke forstå. Det giver ingen evighederne mening. Evighederne at blive brændt. Ja. Er der ikke også inden for islam, der er både et ishelvede og et varmt helvede? Ja. Altså de er nærmest besat af helvede i islam. Altså, det er virkelig langt ude. Så det synes jeg, der er positivt inden for Jehovas vidner, at det tror de altså ikke på. Ja, og en ting med Jehovas vidner, jeg også bedre kunne lide i forhold til islam, var, at Jehovas vidner, de er ikke på samme måde kvindeundertrykkende, som muslimer er. Nå, det synes du ikke? Nej, ikke på samme måde. Muslimer, altså desværre, den muslimske kultur er meget mere kvindeundertrykkende, og det er islam også, end Jehovas vidner er. Altså, jeg kan godt se det i forhold til en dansk kontekst. Altså, her i Danmark for eksempel, der går vi meget op i ligestilling, og fra det synspunkt, så er Jehovas vidner kvindeundertrykkende. Mm. Men sammenligner du Jehovas vidner med islam eller muslimsk kultur, så er de ikke kvindeundertrykkende. Så det var trods alt også en ting, jeg godt kunne lide ved Jehovas vidner, er, at de er ikke så kvindeundertrykkende. Men du undrer dig alligevel ikke over, at hvorfor er der kun mænd, der må stå deroppe og holde foredrag? Og hvorfor står der manden af kvindens hoved og alt det? Men hun viste mig jo det der, hvor det der Paulus havde sagt med, at han vil ikke have, at en kvinde skal have autoritet. Og det står i Bibelen, og det, men det er det kvindeundertrykken. Altså i hvert fald i en dansk kontekst, som du siger. Men jeg kan sagtens følge dig i det der i forhold til. Hvis du kommer fra en muslimsk kultur, så er det ikke kvinde. Så synes du faktisk, at Jehovas vidner, de har meget mere lighed mellem kønnene, end hvad du er vant til. Ja, og mit indtryk er da også, nu prøver jeg også altid at være så objektiv som muligt. Altså ja, kvinderne fik ikke lov til, og den er misogyn på mange områder, men omvendt så var der jo mange kvinder, der styrede hjemmet. Altså, det var jo, det kan godt være, at deres mand var ældste,
men det var faktisk hende, der havde bukserne på, og jeg har du også haft det indtryk. Ja, fordi at det der er, det er, at børnene, de tilbringer meget mere tid med deres mor. Ja. Så det er også moren, der ligesom opdrager dem. Ja. Så de følger, de er også tættere på deres mor, og ja, det kunne jeg også godt se hos Jehovas vidner, at børnene, de er mere knyttet til deres mor. Ja, ja. Fordi hvis faren er ældste og sådan noget, så har han jo travlt. Han har meget travlt. Ja. Kendte du nogen indenfor, mens du var der de 4 år, kendte du personen, nogen, der var ældste? Jeg mødte dem, og når jeg var i rigssalen, og de har altid været meget søde mod mig, alle ældste. Altså alle Jehovas vidner, de har altid været meget, meget søde mod mig. I al den her periode her, Karen, hvor du går de her år, og du kommer mere og mere til møderne, du bliver mere og mere indoktrineret, hvordan forholder dine forældre sig til det? Jamen, de ved ikke noget om det. Nå, det de ved ingenting. Så de spørger ikke, hvor har du været henne i aften, når du har været til møde? Jeg sagde bare, at jeg skulle bare lige ud. Det var det, jeg fortalte dig i starten, at mine forældre har altid... De har været ligeglade med dig. Nej, de har aldrig nogensinde været ligeglade med mig. Nej. Men de har altid givet mig meget stor frihed. Så jeg skulle ikke sidde og fortælle mine forældre hele tiden, hvor jeg er henne eller noget som helst. De kunne godt finde på at ringe til mig og spørge mig, hvornår jeg kommer hjem, men de holdt ikke øje med mig på den måde. Altså mine forældre og mine brødre, og, altså vi har altid haft meget stor frihed i vores familie. Der var ikke nogen, der gik rundt og holdt øje med nogen. Mm. Altså, men vi var der altid for hinanden, når vi havde brug for noget hjælp. Det var også dejligt. Altså, nu ved jeg godt, at i dag der betragter du dig selv som ateist, men dengang, da du lærte Jehovas vidner at kende, der har du troet på islam som værende den eneste sande. Ja. Bliver det så meget indoktrineret, så nu begynder du at tro, at islam er forkert, og Jehovas vidners forståelse af kristendommen er rigtig? Ja. Ja. Hold da op. Men jeg har haft tvivlstanker i forhold til islam i lang tid, siden jeg var teenager, men jeg har ikke forholdt mig til dem. Men da Jehovas vidner, efter de der 4 år, hvor jeg har studeret med mine undervisere, der blev jeg sådan overbevist om, okay, ved du hvad, det, jeg gider heller ikke islam mere. Så tænkte jeg, okay, jeg vil hellere være Jehovas vidner. Altså, det giver mening, og det er også, som du siger, det er søde og rare og ordentlige og pæne, rene mennesker. Det er dejligt fællesskab at komme ind i. Og du ender jo altså til sidst nærmest med at godtage det hele. Ja. Også rygning, holder du op med at ryge? Ja, altså sådan er reglerne, så holder jeg op med at ryge, ja. Men min underviser, hun fangede mig én gang, før jeg stoppede med at ryge helt. Nå. Ja, så... Og hvordan var det så? Hun så jo... Altså hun lagde mærke til, at jeg altid havde en lighter på mig. Det er ligesom indikation, der kan være noget. Ja. Og så spurgte hun mig, er det dine cigaretter? Sagde hun så til mig på et tidspunkt, hvor min taske lå åben, der var sådan noget, der var flot. Så tænkte jeg bare sådan, ej okay, vi har lige snakket om, at man ikke skal ryge og sådan noget. Så vi havde måske, jeg tror, at det der med rygning var nok den eneste ting, hvor jeg tænkte, okay, det er lidt langt ude, at man kan blive udsat for det og sådan noget. Men jeg har jo aldrig været afhængig af ryge, så det var ikke et problem for mig at stoppe. Nå, okay. Hvordan endte altså hele din indgang i det her? Det var, at du gik på HF og ville gerne have en god karakter i kristendom og så videre. Ikke? Ja. Altså endte du faktisk med at få noget viden fra det her? Nej, fordi det der skete, det er, at da jeg kom op til eksamen i HF, ikke, der kom jeg slet ikke op i kristendom. Nå. Ved du hvad jeg kom op i? Nej. Der kom jeg op i islam. Ja, selvfølgelig gjorde det. Selvfølgelig gjorde det. Og der fik jeg 12-tal. Men det, som vi senere kommer til at snakke om, det er, at du har fundet ud af efterfølgende, at Jehovas vidners forståelse af Bibelen og kristendom er jo fuldstændig anderledes end den grundlæggende. Så tænk, hvis du var kommet op i HF med Jehovas vidners indoktrinering og deres forståelse af kristendom, så har du ikke fået 12. Jeg kan også godt huske flere gange i undervisning, i selve undervisningen, hvor det er, vi havde om kristendommen. Og når min lærer spurgte mig et eller andet, og jeg rækker hånden op og fortalte det ud fra Jehovas vidners synspunkt, så sagde hun, du er helt væk. Altså, du er helt forkert på den. Sagde hun til mig. Kan du huske et eksempel på det? Ja, det der med for eksempel, der er flere ting. For eksempel det der med, at Jesus ikke blev korsfæstet, men blev hængt på en pæl. Det argumenterede jeg for i klassen, og min lærer, hun kiggede bare på mig, som om jeg var en idiot. Og så sagde hun til mig, at du er helt væk. Altså det var en korsfæstelse, sagde hun så til mig. Så sagde jeg, jamen det der statue eller sådan noget. Stavrus. Ja, det betyder pæl, det betyder ikke. Så siger hun, ja, men prøv at høre, Karen, hvem var det? Der korsfæstede Jesus. Og så sagde jeg, det gjorde romerne. Så sagde hun, ja. Og det der statue, hvilket sprog er det på? Og så sagde jeg, det er græsk. Så sagde hun, okay. Så det var altså romerne, der korsfæstede. Hvordan siger man korsfæstelse på latin? Og så sagde jeg, det må være et eller andet krucifix eller et eller andet. Og så sagde hun, ja. Og det betyder korsfæstelse. Det græske var statue, som du snakker om. Det kan godt være, det oprindeligt betyder en pæl. Men med tiden... Da romerne begyndte at korsfeste folk og begyndte at få meget magt og sådan noget, der i stedet for at lave et nyt ord, så blev de bare ved med at bruge det samme ord.
det der græske ord, det betyder, altså du er stadig hængt på en pæl, når du bliver korsfæstet. Mm. Altså det betyder korsfæstelse på alle mulige fasoner. Der er bare en tværpind også. Ja. Ja. Altså så for grækerne gav det jo ikke mening at lave et nyt ord for korsfæstelse, fordi de havde et ord for det i forvejen. Du bliver jo også hængt på en pæl, når du bliver korsfæstet. Mm. Der er bare den der en ekstra, hvad hedder det, stang på. Mm. Eller et ekstra til træ, ikke? Ja, ja, ja. Men så de havde bare brugt det samme ord, men det der ord statue, altså vi ved, at grækerne brugte om alle mulige former for korsfæstelse. Mm. Altså lige meget om der var et ekstra stykke træ på, eller om der ikke var, eller altså, de brugte det samme ord. Ja, så nu står der altså en rimelig veluddannet underviser over på HF og forklarer dig, hvad stavros egentlig betyder for. Jeg synes, det er et godt argument. Stavros, det er græsk, ja, men det er romen, hvad hedder det på latin? Det er også, fordi min lærer, hun fortalte mig også det der med, at i romerske kilder, hvor de bruger det der ord krucifux, der betyder korsfæstelse, hvor de fortæller, at altså, der var en person, der blev korsfæstet, som vi tror er Jesus, og hans bror blev også korsfæstet gennem krucifux, og det var en almindelig korsfæstelse. Så altså, der er ikke noget tvivl om, at det var en korsfæstelse. Efter noget tid, så spurgte min lærer mig også, møder du Jehovas vidner? Okay. Fordi det der, du går rundt og siger, det lyder meget som Jehovas vidner. Nå. Og så blev jeg bare stille, så sagde jeg ikke noget. Hold da op, det er der en lærer derinde. Altså, du må gerne lige efter podcasten give mig navn på den lærer. Ja. For det kunne godt være, hun kunne lyst til at deltage i podcasten. Ja, men jeg tror ikke, hun ved så meget om det. Jeg tror bare, det er fordi dengang, det der vagtårnede blade, de blev delt overalt. Mm. Og jeg tror, det er det, hun har kigget i. Nå, okay. Og så har hun ligesom fået en idé om, okay, det lyder lidt som det, jeg har læst i en vagtårnblade. Bagefter gik du så tilbage til din underviser, Jehovas vidner, og fortalte dig om, hvad din lærer havde sagt på HF. Ja. Okay. Ja. Og så sagde hun bare, at det passede ikke, det min lærer sagde. Nej, det er jo også en værstlig person, der siger det der, ikke? Ja. Men inderst inde i dit baghoved, hvad troede du så var mest var rigtigt? Det læreren havde sagt over på HF, eller det, som var jeg tænkte, at det er lige meget med den detalje. Okay. Og så sagde min underviser igen det der med, at jeg skal læse den der anden bog, Forblive Guds Kærlighed, før jeg kan blive døbt. Men mens vi læste den der Forblive Guds Kærlighed, der havde jeg en irakisk ven. Og jeg spurgte ham så, om han vidste noget om Jehovas vidner, eller jeg ved ikke, hvad jeg spurgte ham om, men vi kom til at snakke om Jehovas vidner. Så fortalte han mig så, at jamen, han har købt en bog, der hed den der Paul Brenning. Jeg har lagt den frem til dig. Ja. Skal vi lige tage en pause? Dommedag må vente. Lad os tage en lille pause. Ja. Og så snakker vi lidt omkring Dommedag må vente. Ja. Ej, det er en rigtig god bog. Den er fantastisk. Ja, ja. Nå, nu fik vi noget at skylle gagen med. Ja. Vi kom fra din irakiske ven der, som der også er kendt lidt til Jehovas vidner. Ja, ja, på en eller anden måde så kom vi lidt ind på det der med Jehovas vidner, og så sagde han, at han ved lidt om den, eller han vil gerne undersøge noget om den, og derfor har han købt en bog, der hedder Dommedag må vente, og det er fra Paul Brenning. Den bog havde han købt faktisk. Han har købt bogen? Ja. Fordi han... gerne vil vide lidt om Jehovas vidner. Okay, så han har ikke studeret med Jehovas vidner, eller var ind. Han ville vide noget objektivt fra en, der er tidligere Jehovas vidner. Jeg tror ikke, han vidste, at det var en tidligere Jehovas vidner. Jeg tror bare, han har tænkt, at han har nok været i en boghandel, og så tænkt, at han har set den her bog, og tænkt, at han vil gerne vide lidt om Jehovas vidner. Og så han købte bogen. Og på det tidspunkt, så var Jehovas vidner meget mere fremme i forhold til deres vagtårnsblade. De var meget aggressive med at dele den ud alle steder. Så der har nok været meget opmærksomhed omkring den. Jeg synes ikke, der er så meget opmærksomhed omkring den nu. Nej, det udgiver ikke. Altså, vagtårne i papirform, det kommer faktisk kun en eller to gange om året, tror jeg. Det er meget sjældent. Det er deres JV Org, der kører. Men det var det ikke dengang. Nej. Altså, vi snakker om nogle år tilbage. Der var det meget i de der blade. Så der har været meget mere opmærksomhed omkring den fra almindelige mennesker. Og så tror jeg bare, min ven har tænkt, okay, han har også læst nogle af deres blade, eller fået dem udleveret, eller haft nogen på sin dør. Og så har han nok været i en boghandel og se den her bog, og tænkte, okay, den køber han, så han ligesom kan læse lidt om den, ikke? Men fordi han var i gang med at tage sin eksamen, fordi han var i gang med at blive IT-ingeniør, og så han har meget svære eksamer, og så har han ikke tid til noget, så sagde han, jamen, du må gerne få den, eller låne den, fordi jeg kommer ikke til at læse i den forløbig, det bliver nok først efter nogle måneder, når jeg er færdig med min eksamen, ikke? Mm. Så okay, fint nok. Og så, hvad hedder det, så tog jeg hjem, og så læste jeg den. Og da jeg først begyndte at læse nogle sider af den, så læste jeg den helt færdig bare på en. Jeg tror, jeg læste den færdig på 5 dage.
det gik meget stærkt. I modsætning til den her lille gule bog, som det tog 4 år om at studere igennem. Så, og Paul Breining, han er jo, hvad kan man sige, en af de største frafaldne i Danmark, som er gået ud, som er, lad os bare sige, yderst kritisk over for deres religion, og som har lavet den her bog, sådan en helt historisk gennemgang. Hvem er Jehovas vidner? Hvornår startede det? Ja. Hvad har været deres doktriner? Ja. Og det var første gang, du så medaljens bagside. Ja, fordi jeg vidste jo ikke, hvem Paul Breining var. Jeg vidste heller ikke, at det var en tidligere Jehovas vidner, der har skrevet den her bog. Altså, jeg vidste lige så lidt om noget som helst om det, som min irakiske ven gjorde. Det er, som vi vidste, der var noget om Jehovas vidner. Det er en bog om Jehovas vidner, ikke? Så jeg tog den hjem, og så læste jeg den meget hurtigt, fordi jeg blev meget interesseret i den. Altså, det er en virkelig god bog. Og så læste jeg den færdig på 5 dage, og der gik det bare op for mig, at det var første gang, jeg virkelig blev udsat for noget virkelig kritisk tænkning i forhold til Jehovas vidner. Og så tænkte jeg, okay, hvad er det, jeg har rodet mig ud i? Altså nærmest, du følte, du havde været indsigt? Ja, nu begyndte jeg, efter jeg læste den der Paul Breinings bog, der kunne jeg godt se, at der er noget sekterisk over, der er noget sekter over det. Alt ser ikke ud som om, altså der er noget galt med den her tro, ikke? Mm. Men allerede inden jeg læste Paul Breinings bog, så var der faktisk nogle ting, som jeg tænkte var noget lidt mærkeligt. I forhold til for eksempel det der med, at de siger, at Jesus var ærkeengel Michael. Og så henviste det til nogle vers i Bibelen. Og dem læste jeg. Og jeg kunne stadig ikke se, at Jesus skulle være ærkeengel Michael. Altså jeg kunne godt se, at der var noget galt. Altså det passer ikke. Jeg tror også, Jehovas vidner er de eneste, der kalder sig for kristne, der tror på, at Jesus er ærkeengel Michael. Jamen der er ikke noget belæg for det i Bibelen. Nej vel? Nej, overhovedet ikke. Og de vers, de henviser til, De siger på ingen måde, at det var Jesus, der var ærkeengel Michael. Og der kan jeg godt huske, at jeg tænkte, okay, det passer altså ikke. Det er det, der står i Bibelen. Men jeg har bare ikke taget det alvorligt nok. Men efter jeg havde læst Paul Breinings bog, så kom jeg i tanke om det der med, der er noget galt. Og så, hvad hedder det, så det der skete, det var, at jeg tænkte, at jeg skal lige undersøge tingene lidt for mig selv. Og så begyndte jeg selv at kigge i den der gule bog. Og så undersøgte jeg alle de der ting, hvor de specielle i forhold til deres doktriner om at Jesus er ærkeengel Michael, og at Jesus ikke blev korsfæstet, og det der med, at man ikke må holde fødselsdage og sådan noget. Men der er ikke noget. Rapportering, tænkte du ikke også, at man skulle rapportere sine timer? Det er også noget mærkeligt noget. Jamen det vidste jeg ikke, det gjorde. Jeg vidste bare, at de går ud og forkynder og sådan noget, men jeg vidste ikke, at de rapporterer deres timer. Det var faktisk noget, jeg tror, jeg læste. Det er noget, jeg har læst fra tidligere Jehovas vidner, der fortalte mig det. Eller fortalte det, ikke? Så det har din underviser aldrig fortalt, at når hun har haft studie med dig, og hver gang hun har snakket med dig, så har hun været ude og kunne rapportere de timer der? Nej, det har hun ikke fortalt mig, at hun skulle rapportere dem. Nej. Og så, hvad hedder det? Så det, jeg gjorde, det var, at jeg selv begyndte ligesom at kigge i Bibelen. Og læse Bibelen selv, for mig selv. Og jo mere jeg læste Bibelen, jo mere fandt jeg ud af, at mange af deres doktriner, de passer ikke i forhold. At det er ikke det, der står i Bibelen. Hvad med sådan noget, som undrer det der, at de har de her to skare, den store skare, der skal være på jorden i et paradis, og det er 144.000? Ja, det passer da ikke i forhold til Bibelen. Altså, deres teologi er virkelig den er helt gal i forhold til Bibelen. Altså, og jo mere jeg læste Bibelen, ikke også, jo mere fandt jeg ud af, at den almindelige danske folkekirke har ret. Mm-hmm. Altså, den danske folkekirke har styr på Bibelen. Godt nok er det ikke så almindeligt, det der er med Jehovas vidner, det er, at når de går ud til almindelige danskere, så ved de fleste danskere ikke særlig meget om Bibelen. Og så går de jo rundt og tror, at de ved alt muligt om Bibelen, når de sammenligner sig selv med almindelige mennesker. Men der findes nogle teologer og nogle præster og sådan noget, der har virkelig godt styr på Bibelen. Samtidig med, at det er ikke fordi, du sidder og promoverer den danske folkekirke som sådan. Altså, nej, du er ikke troende i dag, men når du sidder og læser Bibelen, det har jeg også ofte anbefalet, når der er, man skal snakke med Jehovas vidner. Også selvom man siger, jamen jeg er ikke meget inde i Bibelen, jeg er ikke ekspert. Nej, men Jehovas vidner har det jo med det, som jeg kalder for cherrypicking. At de tager nogle enkelte vers ud, og så gentager de dem. Altså så meget inde i Bibelen er de faktisk ikke, hvis du beder dem om at læse hele det kapitel der. Ja, i stedet for kun altså verset. Det Jehovas vidner gør, ikke? Den fejl de laver, det er, at de tager et vers ud i Bibelen og laver et helt doktrin på det. Mm. Og det er meget forkert. Hvis du bare cherrypicker og tager et eller to vers ud af den, så kan du faktisk få Bibelen til at sige hvad som helst. Ja, så kan vi to sidde her og lave vores egen lille religion, hvis vi har lyst til det. Du kan få Bibelen til at sige hvad som helst, hvis du bare tager et eller to vers ud. Ja. Hvor står der for eksempel, at kvinder ikke må bære bukser? Det står ingen steder. Ingen steder.
Altså, de har virkelig mange regler, som ikke har noget med Bibelen at gøre. Sådan noget med, at kvinder skal gå med nederdel, og altså, de har mange ubibliske regler også. Og det der med, mænd ikke må have skæg, og altså, de har mange ubibliske regler, og det der med udstødelse for rygning og sådan noget, det står heller ikke noget, det står der ikke noget om i Bibelen. Nej. Men jeg fandt også ud af, at de almindelige Jehovas vidner har ikke, altså, de har ikke særlig stor forstand på Bibelen, selvom det er det, de tror, de har. Nej, men du har fuldstændig ret. Altså rent teologisk, så ved Jehovas vidner faktisk ikke så meget. Nej, de ved ikke så meget. Jeg spurgte også det der med i forhold til Jakob også, historien om Jakob og Esau. Altså de ved ikke særlig meget om Bibelen. De har godt styr på nogle vers i forhold til, at altså, de har en lovreligion, ikke? Mm. Så de har godt styr på, hvor der står i Bibelen, at uden gerninger er tro død eller sådan noget. Ja, de ved godt, hvor det står hen i Bibelen. Så alt det, der har noget med deres specielle religion at gøre, det ved de godt, hvilken vers, altså hvor der står hvad, men de ved ikke noget om Bibelen i sin helhed. De kender kun til enkelte vers. Og de der vers, det er altid nogen, der støtter deres teologi. Og det der med gerninger, det er at gå fra kønsen, gå ud og udbrede det, ja, her budskab, de bare, vi har. Det de har gjort, det er, at de har taget det vers ud og lavet et helt doktrin på det. At det betyder det og det og det. Men det er slet ikke det, der betyder. Altså når jeg læser det vers, hvor der står, at uden gerninger er din tro død. Så det betyder, det er, at uanset at den tro, du har, dine gerninger vil afspejle det. Næste kærlighed, for eksempel. Så vil det vise sig i dine handlinger. Det betyder ikke, at du skal følge en lovreligion. Det betyder bare, at dine gerninger viser, hvilken tro du har. Mm. De snakker så meget om, at deres tro er baseret på Bibelen, men det passer slet ikke. Deres tro er ikke baseret på Bibelen. Også det der med de der 144.000. Ved du hvad, det værste, jeg læste jer. Og de er også helt galt på den. Fordi de der 140.000, det var jomfrumænd, som var fra Israels stamme. Altså, og de er, altså, det Bibelen siger, er noget helt andet i forhold til deres, det de siger. Altså, der er ingen tvivl om, at det er sjovt ved Jehovas vidner, og åbenbaringens bog, hvor det 144.000 er nævnt, at de siger, jamen, det tal, det skal tages bogstaveligt. Resten af åbenbaringen, resten, det skal det ikke. Ja. Det er symbolisk. Og så ja. De udvælger nogle ting, og så siger de, det der, det er bogstaveligt, det der, det er symbolisk. Så 95% af åbenbaringens bog, det er symbolisk. Men det gør de hele tiden. Ja. Ved du hvad, hver gang der står noget i Bibelen, noget de ikke kan lide, så siger de, det er symbolisk. Og hvis der er noget, de godt kan lide, så siger de, det er bogstaveligt. Ja. Det er det, jeg mener, at det er som om, de bare bruger Bibelen til ligesom at retfærdiggøre deres doktriner, som på ingen måde har noget belæg i Bibelen. Man kan sige, at de er, også med deres egen nye verdenoversættelse, de har omformuleret, de har lavet deres egen bibeloversættelse, så den passer til deres doktriner. Ja, men ved du hvad, det var også noget, der virkelig gik mig meget på, fordi jeg fandt ud af, at deres oversættelse, den er helt forkert. Den er så forkert. Og ved du, hvordan jeg først fandt ud af det? Det er fordi, da jeg fandt ud af, at navnet Jehova, eller det er ikke Jehova, altså Jehova, det er en fejloversættelse. Det er Jave. Navnet Jave, det findes slet ikke i det nye testamente. Det findes ingen steder i det nye testamente. Jesus kaldte ikke Gud for Jehova. Han kaldte ham for Gud, og så kaldte han ham for far. Fader. Og det synes jeg var lidt mærkeligt, fordi når man læste den nye verdensoversættelse, så stod der Jehova masser af steder i det nye testamente. Så det jeg gjorde, det var, at jeg gik ind i de originalerne. Man kan få sådan en interlinear oversættelse, det er rigtigt, den ligger også på nettet. Ja, den tog jeg så fat i, for at finde ud af, hvem der havde ret. Og så fandt jeg ud af, at de originale skrifter, så står navnet Jehova eller Jave ikke i det nye testamente. Og så der gik der op for mig, okay, det er derfor, de har lavet deres nye oversættelse. Og så fandt jeg også ud af, at den der oversættelse, det er ikke en oversættelse. Det er en omskrivning. Mm-hmm. Så jeg tror, at det, de har gjort, det er, at de har taget en helt almindelig bibel, ligesom King James Version eller sådan noget. Så har de taget den, og så har de bare omskrevet den. Mm. Og så har skiftet nogle ord ud, for at få det til at se, til at passe med deres doktriner. Ja. Men det var ret i, Jesus, han siger jo heller ikke i det nye testamente, hvis vi går frem til det. Han bruger ikke navnet Jehova. Nej,
overhovedet ikke. Jesus har ikke en eneste gang kaldt Gud for Jehova. Nej. Eller Jave. Det har han overhovedet ikke. Han kaldte Gud for fader, og så kaldte han Gud for Gud. Men ikke kun nok med Jesus. Alle forfatterne til det nye testamente, der er ikke en eneste af dem, der bruger navnet Jave eller Jehova. Nej. Jeg ved ikke, hvordan Jehovas vidner, de vil sige, nej, men der var nævnt, at man skal påkalde Guds navn, og, jamen, og Jesus siger også, at I skal gå ud og døbe den i farens, søndens og den hellige ånds navn. Og derfor er navnet meget vigtigt. Det er deres argument, jo. Jamen, hvis det var Jehova, der blev snakket om, så ville der stå Jehova. Så ville de sige navnet Jehova. Men det er ikke det, der står. Der står kun navn. Hvis du læser for eksempel det gamle testamente, så vil du se, at i den hebraiske kultur, så har navnet noget at gøre med, hvem du er. Det er derfor, at Gud altid skifter navnene på, for eksempel med Jakob. Hans navn blev til Israel. Så Israel er jo en, der kæmper mod Gud. Det er derfor, hans navn blev skiftet. Og det samme med Abraham også. Nej, han hed Abraham først. Så ja. Blev det skiftet til Abraham. Ja. Fordi han skulle være, fader til et stort folk. Mm. Så i den hebraiske kultur, så er et navn til knyttet til den, man er. Så når der Jesus siger, at må dit navn blive helliget, så det han mener, det er, at må den du er blive helliget. Altså hvis det var Jehova, han mente, så havde han sagt med Jehova. Så havde han sagt, må dit navn Jehova blive helliget, men det er jo ikke det, han siger. Han siger, må dit navn blive helliget. Han nævner ingenting om Jehova som person. Så de 27 breve i det nye testamente, hvor Jehovas vidner nu har indsat navnet Jehova. Ja, de har indsat det, selvom det ikke står der. Var det noget, du også fandt ud af, efter du havde læst Dommedag må vente af Paul Breining? Nej, det var ikke det, det står der ikke noget om i den bog. Men det var noget, jeg fandt ud af selv, fordi jeg kiggede i den originale bibeltekst. Og så altså efter bogen var egentlig startskud til, at du så tænkte, nu skal jeg til objektivt at studere Jehovas vidner. Jamen det, der skete, da jeg læste den der bog med Paul Breining, ikke Dommedag må vente, det er, at han giver mig virkelig godt styr på den der doktrin om 1914. Og det der med, at måden, de regner 1914 ud på, den er helt forkert. Det fandt jeg ud af ved at læse den her bog. Med 607. Ja. Og 587. Og jeg læste jo faktisk historie på Københavns Universitet på det tidspunkt. Og så spurgte jeg min lærer, og han sagde også, at det tal, som Paul Breining nævner, den er rigtig. Så Jehovas vidner er helt forkert på den i forhold til årstallet. Så spurgte din lærer på HF, eller på universitetet, passer det, at Jerusalems første ødelæggelse var i år 607? Nej, det er 587. Præcis. Og det er 607, Jehovas vidner bruger til at udregne 1914, faktisk. Og det er derfor, at deres udregning er forkert. Ja. Når nu det er så tydeligt, at samtlige arkeologer, teologer, alle historikere, selv astronomer, de viser tydeligt, at Jerusalem blev ødelagt i 587. Har du gjort dig nogle tanker om, hvorfor bliver de så ved med det styrende råd at holde fast i 607? Hvorfor indrømmer de ikke bare det, som alle andre siger? Selvfølgelig, fordi hvis de indrømmer det, så må de også indrømme, at de har taget fejl, og de har været forkert på den. Så 1914 ville ikke være fundet sted, og 1919 udvendelsen. Så vil hele deres doktriner jo falde fra hinanden. Det ved det. Alt det der med 1914, og dommedagen er nær, og vi lever de sidste dage, og det der med Jesus er kommet tilbage, det hele vil falde fra hinanden. Mm. Det er også godt, at Paul Breining nævner der. Forud for Jehovas vidner, forud for Charles Taze Russell, så var der milleritterne, Miller, der havde forudsagt 1843 og senere 1844, fordi han er lige regnet år forkert. Det er nøjagtigt den samme måde at tænke på, som Charles Taze Russell og senere Jehovas vidner, de holder fast i. Ikke? Man tager igen cherry pickers, som du nævnte før, nogle vers fra Isaias, nogle fra Daniels bog og noget fra Åbenbaringen, og så blip, så laver du din egen udregning. Så det vil jo falde sammen, hvis det er, at de indrømmer, at 607 er helt forkert. Det hele vil falde fra hinanden. Og ved du hvad, jeg tænker, når du læser Bibelen, ikke, så vil du se, at mange af de profeter, der var i det gamle testamente, de snakker åbent om alle de fejl, de har lavet. Altså, de er meget ydmyge, faktisk. Men Jehovas vidner, deres vagtårnsselskab, de ligner på ingen måde profeterne fra det gamle testamente. Altså, de kan ikke indrømme nogen fejl. Nej. De tror, de er perfekte, og det er også det, de gerne vil vise folk. Kan du huske, hvilke udtryk de bruger, når for eksempel de laver en ændring i deres læresætning, og hvad de sagde i går, det bliver nu ændret til i dag. I stedet for at sige, at det vi sagde før var en løgn, så siger de, det vi lader. Det er nyt lys. Det er nyt lys. Ja. Var det også noget, du kan huske, det udtryk der, at finde nyt lys? Altså min underviser, hun var jo, altså, hun stoler 100% på vagtårnsselskabet. Så alt, hvad de siger eller gør, det er kun en bekræftelse, trosbekræftende for hende. Hun sagde selv til mig, at hver gang der er nyt lys, så virker det som trosbekræftelse for hende. Det er meget smart indoktrinering.
Og der kunne du jo også godt sige, jamen hvor står det i Bibelen? Kan du finde ud af et eksempel på, at Paulus eller en af de andre troshelte i Bibelen lige pludselig ændrer noget? Altså du kan ikke, der er ikke bibelsk belæg for, at Guds udvalgte... Jamen, der er jo ikke bibelsk belæg for noget som helst, det er Jehovas vidner siger. Det er jo selv det der, med, det der med, at Jesus kom tilbage i 1914, det står der heller ikke noget som også i Bibelen. Jeg har læst de vers i Bibelen, og de vers siger præcis det omvendte, hvad Jehovas vidner siger. Det var det der, som du nævnte før. Vi kan lige tage hurtigt. Jeg har eksempler på det her. Det er fra Åbenbaringens bog. Det står her, kapitel 1, vers 7. Der står i deres egen bibel, se, han kommer med skyerne, og alle skal se ham med deres øjne. Ja. Også de, der har gennemboet ham. Alle jordens stammer skal slå sig selv af sår på grund af ham. Ja, det er meget tydeligt, at det forfatteren prøver at sige er, at der vil ikke være noget tvivl om, at hele jorden vil se ham. Ja, der står, at alle skal se ham med deres egen øjne. Ja. Og Jehovas vidner havde jo forudsagt, at han skulle komme i oktober 1914. Da så ikke kommer, så siger de, jo, han er kommet bare usynligt. Det giver jo ingen mening. Men kan du huske, da du studerede med hende her, din underviser, gav det mening dengang i noget til? Heller ikke? Nej, jeg har aldrig givet mening for mig. Men jeg har bare ikke tænkt nærmere over det dengang, tror jeg, fordi... Hun sagde, at det var sådan, og jeg kunne ikke få hende til at ændre mening. Og jeg kendte jo ikke Bibelen dengang særlig godt dengang. Så derfor kunne jeg ikke rigtig argumentere anderledes. Men da jeg begyndte at studere kristen teologi, der fandt jeg ud af, hvor forkert Jehovas vidner er på den. Altså, der er ikke noget altså, tvivl om... Altså, den der med at sige lige pludselig... Altså, jeg nævnte det før i en tidligere podcast, jeg tror faktisk, det var den forrige igen. Altså, det var ligesom drengen... i kejserens nye klæder, der står og råber, de har jo ikke noget tøj på. Ja. Altså, det var også, at kejseren skulle have noget usynligt tøj på, og ingen tør at sige noget. Og jeg sammenligner det med inden for Jehovas vidner, ingen tør at sige åbent, hvor vanvittig en tankegang det er, at sige, at Jesus er kommet igen, når der nu står tydeligt i 1:7 i åbenbaringen, der alle skal se ham med deres øjne, og så får de det overført til, jamen det er bare nogle andre former for øjne, det er usynligt. Ved du, hvad de vil sige? De vil bare sige, at det er symbolisk. Ja, den, lige præcis. Jeg har nemlig her et eksempel på det. Det er et spørgsmål fra læseren fra et gammelt vagtårn. Ikke? Hvordan kan man sige, at Kristus ved sin anden nærværelse vil være en usynlig ånd og ikke have et synligt legeme, når man tager åbenbaringen 1:7 i betragtning? Og så kommer vagtårsselskabets forklaring. Åbenbaringen er skrevet i et symbolsk sprog, og dette vers er delvis symbolsk. Hele bogen igennem bruges skyerne symbolsk og repræsenterer noget andet end bogstavelige skyer på himlen. Hvis Kristus kom i et menneskelegeme, ville alle øjne på jorden ikke kunne se ham på én gang. Det kan derfor ikke være ment bogstaveligt, og nu kommer en typisk måde, det argumenterer på. Det er således indlysende, at dette er, at han skulle ses, og at nogen har gennemstunget ham, må være symbolsk. Nej, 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 nej. Der står klart og tydeligt i verset, at alle vil kunne se ham, så betyder det også, at alle vil kunne se ham. Jo, men Karen, når nu der står i paragrafen, at det er indlysende. Nej, det er ikke indlysende. Kloge mennesker, de vil jo kunne se, at det her er rigtigt. Intelligente mennesker. Nej, intelligente mennesker vil kunne se, at Bibelen siger, at alle vil kunne se ham. Skyerne, det betyder, at der, altså, det er synligt. Der vil ikke være noget tvivl om, når Jesus er tilbage. Nej. Alle vil kunne se ham, det er også det, der står i Bibelen. Men det der med, det er det, jeg mener, Jesus, når hver gang der står noget i Bibelen, som de ikke kan lide, så siger de bare, at det er symbolsk. Og især i åbenbaring. Altså, jeg elsker det der med, som at der står her, at åbenbaring, dette vers, bare dette vers, er delvis symbolsk. Så det er ikke engang sådan, så de tager noget. Altså, det er et vers, hvor det kan sige, første halvdel, det er symbolsk, den anden halvdel, det er bogstaveligt. Ja, de kan ikke lide det. Men hvem skal afgøre, hvad der er symbolsk og hvad der ikke er? Det skal det styrende råd. Jamen, hvem er de til at afgøre det? Jamen, det er jo Guds kanal på jorden, hvis du spørger Jehovas vidne. Jamen, det var faktisk det, jeg spurgte en gang. Jamen, hvordan ved du, at det er Guds kanal? Og så sagde hun så, det der med det trofaste og kloge træl, og det synes jeg var meget mærkeligt. Så sagde hun, det står i Bibelen. Og så tænkte jeg sådan, står det i Bibelen, at det styrende råd i New York er Guds kanal? Mm. Så siger hun, ja. Og så viste hun mig et vers, hvor der står... om kloge træl i Matthæus 24, ja. Ja, så læste jeg det der vers med Matthæus 24, og der står noget helt andet end det. Altså, Jesus plejede tit at give en lignelse, hver gang han forklarede noget, hvor han bare sagde det der med, jamen prøv at tænke, hvis du har en kloge trofast træl, så vil ejeren jo se, okay, ham kan man have tillid til, så vil han give ham endnu mere ansvar. Og altså, det er det, han prøvede at forklare. Det var sine disciple, han snakkede til.
Altså, han snakkede ikke om det styrende råd i New York. Det gav slet ikke nogen mening. Det var ikke en forudsigelse. Og det var et billedsprog. Så findes det ord, at det styrende råd findes overhovedet ikke i Bibelen. Overhovedet ikke. Det er fuldstændig opfundet altså, af Jehovas vidner. Jehovas vidners teologi er så forkert. Jesus kendte ikke det styrende råd i New York. Og det synes du alligevel. Det, ja. Det gjorde han ikke. Han levede for 2.000 år siden. Hvordan skulle han vide, hvem der sidder i New York 2.000 år senere? Han kendte den ikke. Han kendte ikke Stephen Lett og alle de der typer der. Det var ikke en forudsigelse, det var en lignelse. Og jeg prøvede også at forklare det til min underviser, men hun kunne ikke se det. Altså, hun kunne ikke se det. Men det havde du måske heller ikke, Karin, hvis du havde været blevet nok indoktrineret, hvis du var blevet døbt, og du har fortsat i mange, mange år. Det er jo det, der foregår inden for de her kulter eller sekter der, ikke? Til sidst, så ville du heller ikke kunne se det. Det er det, der er så uhyggeligt. Du har stadigvæk, også på grund af din baggrund, at du har gået på HF og begyndt på universitetet, begyndt at få kritisk sans. Den har hun jo ikke haft. Hun er vokset op i det helt fra barnet. Ja, hun har slet ikke nogen kritisk sans. Altså hun tror, hun stoler 100% på Vagttårnsselskabet. Hun tror på alt det, de siger, og hun er meget, meget skeptisk i forhold til verdenen. Men Vagttårnsselskabet, dem stoler hun 100% på. Alt, hvad de siger, det godtager hun. Fordi de siger, at Jehovas vidner, at verden er i den ondes vold. Han blev jo kastet ned i 1914, som du ved, ifølge deres teologi. Der var der en krig op i himlen, Jesus kom med syn igen, og så kastede han ham ned i jordens nærheden. Og det er derfor, det er så forfærdelige forhold, vi har i verden. Nej, vi lever altså de bedste tider nogensinde. Lige præcis. Altså, hvilket andet tidspunkt? Det spurgte jeg også min underviser om en gang. Jamen, hvilket andet tidspunkt vil du nogensinde leve i end i dag? Altså, jeg ved godt, at jeg hellere vil leve i 2022, ikke? End jeg vil leve i 1400-tallet eller 800-tallet. Eller bare i 1930'erne? Altså. Ja. Ja, eller 1950'erne. Jeg vil hellere leve i dag. Ja. Vi lever i den bedste tidspunkt. Ja. Nogensinde. Og der er mange, mange, mange flere milliarder mennesker, end der var for bare 100 år siden, ikke? Ja. Jamen, alting er bedre i dag. Og hvad hedder det? Men så nu begyndte jeg at blive meget kritisk i forhold til Jehovas vidner, og jeg fandt ud af, okay, de er helt forkerte på den. Og min underviser har på det her tidspunkt også indset, at jeg begyndte at forandre mig. Og heldigvis blev jeg aldrig døbt. Jeg har aldrig været i Jehovas vidner. Men min underviser, hun troede, at jeg skulle døbes, når vi var færdige med den der forblive Guds kærlighed. Men nu begynder jeg så at blive meget kritisk. Og hermed slutter den første del af Karins historie. Det er en såkaldt cliffhanger, så glæder til næste søndag. Der kommer altså ikke til at gå to søndage. Den næste version, den er klar næste søndag. To podcasts i træk hver søndag. Så er vi næsten tilbage i de gode gamle dage. Jeg håber, I har synes, at Karin er lige så spændende. Jeg elsker hendes friske måde at tale på. Vi griner meget under den podcast der. Og også før og bagefter. Og så videre. Sjov person. Der var en ting, som Karin egentlig gerne ville have fortalt. Så nu har hun selvfølgelig, ligesom alle andre gæster, lyttet podcasten igennem, og hun har godkendt den, siger, at det er meget fint alt sammen. Men der var nogle ting, som hun egentlig gerne ville være kommet lidt mere ind på. Altså en form for advarsel for andre mennesker. Selvom vi holder fast i, at hun jo stadigvæk har et godt indtryk af de enkelte medlemmer, og det er også det, jeg hele tiden er fortaler for. Lad nu være med at bashe de enkelte medlemmer. De er altså søde og rare, sådan som Karin også har haft indtryk af. Men der er en ting, som hun gerne lige ville have haft med, og det har hun skrevet en mail om, og derfor vil jeg lige læse det her op afslutningsvis. Hun skriver her, kære Frank, bla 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 bla. Du må meget gerne nævne i starten, at jeg føler mig snydt, fordi Jehovas vidner ikke gør det klart, at de er ude på at konvertere folk. De pakker det ind i noget så uskyldigt, som at de bare vil tale om Bibelen med folk, og bibelkursus, så folk aldrig finder ud af, at de er ude efter at være nye medlemmer. Derfor ved folk ikke, hvad de går ind til, når de udviser imødekommenhed over for vidnerne. Så den advarsel er hermed bragt videre. Omvendt, så synes jeg da, at hvis man kan bruge lidt energi på det og gider at gøre det, så kunne det jo være interessant at tage imod et bibelkursus fra Jehovas vidner. Nu ved I, hvordan det foregår. Det har I også hørt før selvfølgelig, men nu synes jeg bare, det er mere skåret ud i pap. Brug jeres egen bibel. Få dem til at tænke selv. I skal bare vide, at hvis I på et tidspunkt siger, nej, jeg er ikke så interesseret, jamen så kommer det bare ikke igen. Det handler nemlig om, sådan som Karin også skriver, det handler om at konvertere og værve nye medlemmer. Det sælger jeg. Køber ikke produktet, så er det bare ærgerligt. Så er det goodbye, Ruth. Ses i Hammergetteren. Nå, det var alt herfra. Glæd jer til næste del.